I næste udgave af Fit Talk handler det om stress og om trivselsstrategier, når vi har trivselsekspert Henrik Krogh i studiet. Og Henrik, hvad er det, vi kan lære de mennesker, der aldrig får stress? Jamen, der kan vi lære noget omkring, hvad det er for nogle strategier, de bruger, som gør, at vi kan få en bedre weekend efter en særlig hård og krævende arbejdsuge. Og også, hvordan man undgår at blive syg, når man holder ferie. Så det handler altså om, hvordan vi får en bedre weekend og en bedre ferie og undgår at blive syge. Det lyder jo spændende, så se med i næste udgave af Fit Talk. Husk, det er muligt at se mere DK4 Fit hverdage fra 7 til 8 og 12 til 13 samt lørdag fra 8 til 11.